Der er fest humanistisk informatik. Det er der garanteret god grund til. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være til stede. Jeg holder meget af humanistisk informatik, men jeg holder altså også meget af min kone, og min kone er kommet til at bestille en rejse for et års tid siden sydpå. Så jeg er væk på dagen, desværre. Og jeg tør altså ikke begive mig ud i en konflikt med min kære hustru. Så I bliver nødt til at få mig her i en lidt fladere, todimensionel udgave. Det er der ikke nok at gøre ved. 25 år, det er en del. Det er jo ligesom et sølvbryllup. Det er der klokkerne begynder at ringe. Det er der folk de begynder at blive skilt. Det skal nu ikke overføres på det her område. Men når jeg tænker tilbage på de her 25 år og tilbage i 1985, ja, så er det cirka godt og vel de her 25 år siden, der sad jeg og lavede annoncen, der skulle rekruttere til humanistisk informatik. Den skulle indrykkes i Jyllandsposten. Vi havde ikke ret mange penge, og hvorfor sad jeg selv og lavede den? Jamen, det var blandt andet, fordi vi ikke havde ret mange penge. Annoncen den var på 16 gange 15 cm eller noget i den retning, og den var ganske simpelt udformet. Det, der var baggrunden for det var, at jeg var en del af en meget lille gruppe, som sad og havde udviklet og forsøgte at udvikle humanistisk informatik, udvikle konceptet for det. Det var ikke bare et spørgsmål om at udvikle uddannelsen, det var også et spørgsmål om at afsætte den. Afsætte den, det var, at man kunne dokumentere, at den kunne afsættes. Det var livsvigtigt for humanistiske uddannelser på daværende tidspunkt. Man kunne få svin med humanistiske kandidater. Der var en kæmpe arbejdsløshed blandt humanistiske kandidater. Man kan sige, at de var nærmest ved at blive noget foragtet. Så det drejede sig om altså at løfte bevisbyrden på det her område. Til den ende der var vi et lille cirkus, der tog afsted på størrelse med Cirkus Nemo rundt i riget for at søge støtte blandt potentielle aftagere til uddannelsen. Det gjorde vi for eksempel både her i Nordjylland, og vi gjorde det i København. Og det var en hel række mennesker, vi havde med at gøre for at få skabt legitimitet omkring uddannelsen. Man kan også sige skabt sandsynlighed for, at de kandidater, der kom ud, at de så faktisk også ville kunne finde arbejde og blive medvirkere i det private erhvervsliv, typisk. Der var mange morsomme episoder i den rundrejsning. En af dem var, da vi var i København, der syntes dem, vi havde møde med, at det her det var alle tiders uddannelse. De kunne godt se pointen i det. Det var lige det, der var brug for. Der var bare et lille men, og det men, det var, at uddannelsen den skulle ligge i Aalborg. Hvorfor skulle den ikke ligge i København? Det var der egentlig var brug for den. Det har vi jo så senere hen rådet bod på, det der med København, eftersom Ballerup, det er jo, der er vel i en eller anden forstand er en del af København. Der var også en anden historie, nemlig, og det var heroppe fra Nordjylland, hvor koncerndirektør Kaj Jørgensen, han slog ud med arme og ben og sagde, at han ville kunne aftage alle de kandidater, som vi var i stand til at producere på den her uddannelse. Det troede jeg så ikke helt på. Jeg har sådan et skeptisk gen, når der kommer den slags voldsomme og begejstrede udtryk, så jeg sagde, jamen Kaj, det tror jeg ikke på. Så sagde han, jamen Jørgen, du kan bare komme op til os. Du kan bare komme op og se selv og lære. Du bliver klogere. Og så fik jeg så en aftale med Kaj og med universitetet her om, at jeg skulle derop og undersøge, kigge dem efter i kortene en måneds tid. Og det viste sig saftsusende, at Kaj havde ret. Alle de felter, alle de kompetencer, som uddannelsen i humanistisk informatik ville give, jamen det var også nogen, som i hans mange spektrede virksomhed, det var nogle af dem, der var på spil der. Og hele ideen omkring uddannelsen som en, der kombinerer det mediemæssige, det IT-mæssige med det interpersonelle,
Det var om noget sted deroppe, at man kunne se, at det var en rigtig god idé. De første kandidater, de kom så ud fra uddannelsen i begyndelsen af 90'erne. Det var ikke helt så heldigt. De kom direkte ud i bankkrak, krise. Det er jo noget, vi også har for nærværende. Så der var en vis arbejdsløshed, men det lettede hurtigt, og meget hurtigt så blev kandidaterne fra humanistisk informatik eftertragtede. Det var et rimelig tilfreds lærerkorps der, og et antal studerende, der kunne holde 10-års jubilæum i midten af 90'erne. Og ved den lejlighed, der var vores daværende dekan jo altså også meget begejstret og stod op og sagde, at nu ville han gerne se Mr. Humanistisk Informatik. Og med Mr. Humanistisk Informatik, der mente han af en eller anden grund undertegnet her. Indebyrden af det udtryk, det gik så først op for mig 4-5 år senere, hvad det egentlig indeholdt. Det indeholdt nemlig det, at jeg skulle være studieleder for humanistisk informatik. Blandt andet fordi, at der ikke var nogen som helst, der ville røre det job med en idtang. Det var jeg så i 7 år, frem til 2007. Og der er alt i alt sket det inden for de sidste 7, 10, 12 år, at humanistisk informatik har gennemgået en gevaldig vækst med skud på stammen i den ene og den anden retning. Der har været en tilgang i porteføljen af uddannelser med en hvert andet år, så vidt jeg nogenlunde kan regne ud. Der har været en øgning af studenterantallet, som er steget voldsomt, blandt andet fordi vores rektor ikke bryder sig om, at vi skal have adgangsbegrænsning. Og der har været igangsat og udviklet en afdeling af humanistisk informatik i Ballerup. Og alt det har jo gjort, at det er efterhånden blevet en kæmpemæssig butik. En butik, som er blevet den dominerende storebror i den nye skole omkring Communication, Art and Technology. Og der er stadigvæk, så vidt jeg kan se, fuld damp på kedlerne. Der er måske også samtidig for meget damp på dem, og det kan godt være, at man skal til at sætte nogle termostater ind. Det er jo trods alt sølvbryllupstid, det her. Der er også måske samtidig lidt problemer med humøret. Humøret er en væsentlig del, og det er at have ildsjæle, det er at have engagement, det er en væsentlig del af humanistisk informatik. Og der er i den forstand altid været en begejstret stemning på uddannelsen. Det håber jeg også kan fortsætte. Her og nu vil jeg sige, at vi kan vist godt være meget tilfredse med os selv, uddannelsen, fakultetet. Hvem skulle have troet, at den her uddannelse, hvem skulle have troet for 25 år siden, at den her uddannelse, den ville blive det største uddannelsesområde overhovedet på universitetet. Jeg vil sige, at det har været et privilegium at være med i hele det her forløb. Hårdt har det været indimellem, men da det er et krav, at man har humoristisk sans på humanistisk informatik, så er det ikke noget problem. Og hvis der er nogen, der skulle have problemer med det med den humoristiske sans, så kan de bare komme til mig, så skal jeg give dem et kursus, og så ender vi med at grine alle sammen på et eller andet tidspunkt. Tillykke!